Grundfærdigheder gemt af vejen, med legende let lydighed. Medvirkende, Boston Terrieren Akira. Tag en stol. Brug godbidder til at lokke din hund under stolen, og bed hende om at lægge sig ned. Beløn i positionen et par gange, og sæt hunden fri ved at smide en godbid og give din fri kommando. Så snart din hund begynder at tilbyde adfærden af sig selv, kan du udfase lokkemetoden. Jeg belønner direkte ned på gulvet for at gøre positionen under stolen til det magiske sted. Gentag øvelsen et par gange og læg mærke til, når hunden flytter vægten ned i en afslappet position. Dette er, hvad du vil belønne fremadrettet. Det er denne afslappede stilling, du leder efter. Gentag øvelsen, til den afslappede stilling er konsistent. Lad hunden få den plads, den behøver for at få fat i godbiderne. Så længe hun bliver nede og går tilbage i den afslappede stilling, er det ok. Giv din fri kommando og rejs dig op. Gentag øvelsen stående et par gange. For hunden er det en helt ny øvelse, når du står op. Så hun forstår det måske ikke i første forsøg. Hvis hun eksempelvis vælger at undersøge toppen af stolen i stedet, så er det ok at lokke lidt. Næste trin er at få dig selv op på stolen. Igen er det en helt ny oplevelse for din hund, så hun kan godt finde på at tilbyde noget helt andet end det, du havde håbet. Så man lægger sig ned foran dig. Hvis det er nødvendigt at lokke, så gør det. Hvis din hund er god til at gætte, så lad hende gætte og beløn rigeligt, når hun rammer plet. Gentag til hun gentager adfærden konsistent, og sæt så kommando på. Kommandoen skal siges, når hun starter adfærden. Hvis din hund afbryder under træningen, så overvej, om du har sat kriterierne for højt. Ignorer afbrydelsen, og vent til hunden går i position igen, og beløn det. Læm kriterierne en smule, og øg antallet af belønningerne. Når adfærden er konsistent igen, kan du begynde at belønne i position for at øge varigheden af adfærden. Igen tillader jeg lidt bevægelsesfrihed til at lade hunden få sine godbidder, så længe hun går direkte tilbage i position. Der er dog nemmere måder at opnå denne adfærd. Bare få måsen på måtten. Det var alt for i dag. Tak fordi du så med, og god træning.